Jeg tager den første del. Den kan du godt. Skal vi sige velkommen, eller hvad? Siger man det? Isolering Nordjylland har base i Dronlund, og vi kører isolering i hele Nordjylland. Vi tilbyder alle former for humusisolering, men vores hovedprodukt er nok Neopixels. Men vi har også glas og papiruld, og det gør, at vi kan imødekomme kundens ønsker. Vi udregner tilbuddet samt et håndværkerbidrag til og på stedet. Vi sørger for, at tilbuddet er overskueligt, så der ikke er tvivl om, hvad udgiften er. Vi beregner også, hvad en eventuel varmebesparelse vil være. Neopixels er et certificeret produkt, hvor vi laver en indblæsningstid på stopur, og vi har et limskema, sådan at lim og kugler de passer sammen. Forløbet med Isolering Nordjylland, den har været rigtig god lige fra starten af. Vi var på et messe, hvor Isolering Nordjylland var præsenteret af Henrik, og så fortalte han om Neopixel, og det er virkelig et produkt, som passer til vores hus. Vores sokkel og indervæg, de ikke er adskilt med pap, så fugten kan trække op i hulmuren, hvis man får isoleret med papiruld. Så kom Henrik ud og tog nogle målinger på huset og alt sådan noget, og fortalte os, hvad vi kunne spare. Og da Jette og jeg vi så havde snakket om det i et par dage, så ringede vi til Henrik og sagde, ved du hvad, I kommer sgu bare ud og fylder det i muren. Det er det, vi har behov for.